Klokken 5:45. Jeg ligger ved at falde søvn, så det går jo. 5:45. Men jeg kan godt lide det her Cyberpunk, godt lide designet den by. De der neonfarver, de der sådan stærke farver. Hvor de drejer rundt. Man kunne se lidt af byen der. Men jeg vil lægge mig og se det der, se TV-avisen. Jeg fik spist. Og med par timer kommer min førtidspension. Det kan vi også lige lave en video om senere. Jeg skal tage en mundfuld vand. Det har jeg lige strukket. Vi drikker noget mere. Men jeg vil se på det her indtil TV-avisen kommer. Om 3 kvarter. Så den er 31 timer lang, så jeg bliver nødt til at have nogle længere perioder der, hvor jeg bare ligger på et par timer. Så man skal også lige i gang med den. Nej, min førtidspension kommer i morgen. Og onsdag skal betale regninger, så jeg også andet hovedet lige det her spil. Min regning og sådan noget, men det er jo det samme regninger hele tiden, jo. Så. Men jeg skal ikke sove nu.